bare aflive. Og hvis de har livsmodet og livskraften til det, så er jeg villig til at gå den mil, der skal til. Ja. Ja. Nej, men den har ikke for mange tæer. Nej. De er bare... Poterne er måske lidt store, men det er så det. Ja. Ja. Ja, så. Hej.